Egentlig er det ikke så vigtigt, hvordan Suzuki Celerio kører. Den kører nemlig udmærket, det skal vi se om et øjeblik. Men den er bare 3 meter og 60 cm lang. Og ude i bagagerummet har jeg plads til 250 liter bagage. Der må være 5 personer i kabinen her, og hvis jeg sad omme på bagsædet, så ville I kunne se, at jeg havde benplads nok. Det har de 3 personer, der kan sidde deromme. Og her for eksempel et stort handskerum. Hvem kan lige hoste op med det i en bil, der koster 90.000 kroner, når man så ovenikøbet også har aircondition som standard? En Suzuki Celerio er en helstøbt bil, og det oplever man altså også i særdeleshed i den her model, fordi den her den koster 10.000 kroner mere. Og for de 10.000 kroner har man ude i maskinrummet fået en 3-cylindret 68 hestes dual jet motor. Den billigste udgave, det er også en 3-cylindret 68 hestes motor, men med denne her, der kan man køre 27,8 km på en liter benzin. Men vi skal selvfølgelig lige have en fornemmelse af, hvordan den kører. Affjedringen er en mellemting mellem typisk asiatisk affjedring og det, man vel kan kalde en tysk affjedring. Den er rimelig spændstig, og alligevel er den tilstrækkeligt tilgivende. Nogen vil kalde en Suzuki Celerio for en typisk bybil. Jeg vil kalde den for et udmærket alternativ til de familier, som måske egentlig kun har mulighed for at anskaffe en enkelt bil, og som gerne vil have mulighed for at kunne bruge den til 5 personer for eksempel. Eller til at have en anhænger nede bagpå. Det kan man også få lov til for 10.000 kroner oveni, får man både en anhænger og et anhængertræk med i prisen. Og så må man køre rundt med 400 kilo dernede bagtil. Og hvis ikke man har nok plads inde i bilen, så har man jo altså mulighed for at lægge det derude på anhængeren. Smart nok.